De er stærke alligevel. Hvad var den? 5-6 kilo eller sådan noget? Det ligner en sådan. Er den 5 kilo eller sådan noget? Altså, den er den 6 kilo, jeg tror. Ja. Det er rart at mærke, at man har noget på i den anden ende. Så er det bare rart at være back in business. Lad os så se, hvordan du får den ind.